vi sørger lige for, at dukken, eller I, ja, I skal ikke røde nu, men jeg sørger for, at dukken ligger. Så jeg står med siden af døren ikke over, og vi lægger to hænder på brystet, og så lægger vi øret ned. Jeg kan desværre hverken høre, han trækker vejret, eller mærker, han trækker vejret. Så nu skal jeg lige ringe til 112, for jeg har desværre ikke... Hey, er der nogen, der kan hjælpe mig? Ej, der kommer ikke nogen. Jeg er lige hurtigt først. Nå, I trykker nu. I tryk 30 gange, og jeg strækker arm, og I lænder jer godt indover, så I får hele kroppen med til. Drej lige hovedet lidt tilbage. I venter bare med at gøre det. Bare vent med at gøre det. Så den hånd, jeg har haft på panden, den fører jeg op til næsen. Så gjorde det. Mit første pust var ikke godt. Men mit andet og mit tredje pust var godt. Men man skal ellers kun lave to indblæsninger. Og så skal man tilbage til trykket. Til de 30 tryk. Det er sådan her, kære venner, at når I har den her, så var det det der med at sørge for, at jeres mund er rundt om hele personens mund. Men når I har lavet en indblæsning, så skal I lige... Perfekt, indtil fald kommer. Og det kan, jeg fik at vide, at der gik cirka 5 minutter, og jeg melder jer, det er mega hårdt, man får sved på panden.